Det er ret tåget, og I kan nok ikke se noget som helst, fordi jeg har proppet blitz på før. Og I kan lige se, hvordan det gik her. Hold kæft, der er tåget. Godmorgen, Hasse. Altså, der kan I bare se, hvor meget tåge der er. Altså, det er sådan en helt lyskejle uden foran vores hoved. Det er lige før, man ikke rigtig kan se noget som helst. Eller, det er ikke lige før, det er. Jeg ved ikke, hvor meget I kan se på den video. Prøv lige at kigge lige ud. Men vi er kommet ned til Damhusengen, og det er ikke rigtig klaret op på noget som helst tidspunkt. Så det er meget sjovt at løbe i. Så er vi simpelthen ramt vestvolden, og nu er vores pandelampe også begyndt at løbe en lille smule tør for batteri. Og der har vi jo så fine Roskildevej, det er jo dernede, vi kommer løbende normalt og løber den vej, så Glostrup ligger jo lige dernede. Vi skal så ud på en lille omvej, fordi at Hasse vil godt løbe 17,5 deromkring, så vi mangler lige 1,5 km, vi skal have fundet. Så vi løber ned til det, hvor vi plejer at løbe, nede ved togbanen og rundt om op i parken. Forhåbentlig er det 1,5 km. Jeg havde ellers sagt til Hasse, at jeg ikke ville filme det, men jeg har fået mega sidestik, eller jeg ved ikke om det sidestik, det sidder lige her. Og det gør ret nas, så jeg har lige trukket pausekortet, som man har en af i hvert fald. Så tager vi lige 5 minutters udstræk, så ser vi lige, om jeg ikke kan komme videre. Så er pandelamperne altså officielt smidt. Mangler vi heller ikke mere end 2 km, men de er mere eller mindre løbet tør for strøm, så de skal bare ud og lades op. Jeg vil sige, til vores forsvar, så hverken Hasses pandelampe eller min pandelampe var fuldt opladt, men i lys der, hvor det var allervigtigst, kan man sige, så har vi jo veste på. Hasse, han er jo en lyskejl i sig selv. Time og 3 kvarter senere, så er vi altså herude. Det er jo turen. Hasse havde et job, og det var at sige, hvornår vi manglede 1,5 km. Det blev så til 2,5 km, så den omvej, vi skulle have, den blev lige en my længere. Men nu er vi herude, det gør sgu egentlig ikke så meget. Næste stop, eller hvad man skal sige, det er faktisk, at vi skal i kantinen og have noget morgenmad. Venter så bare lige på, Hasse han kommer op fra kælderen. Han tager altid sådan nogle lange smukseringsbade, men det er også fint. Vi skal jo trods alt også kigge på ham en hel dag. Så next stop, det er kantinen. Det er faktisk anden gang på 14 dage, Hasse og jeg, vi er ude at handle ind til gavekurve. Det er meget sjovt, for så skal man jo lige tænke over, hvem der er, man køber gave til. Nu skal vi lige søsterne Grene og købe en opvaskespand. Og så tænker jeg sig, hvad fanden skal jeg bruge en opvaskespand til? Det er den, vi skal lave gaven i. Så det er en hjemmelavet gavekurv. Det er altså bare lige sådan en her fætter, vi skal have. Der var noget beskidt i. Jeg tager lige en anden. Yes, det er den, vi skal lave gaven i. Der har jo også en lille confession to make. Og det er jo, at det faktisk ikke var Hasses skyld, vi løb forkert i morges. Det var faktisk min, så da Hasse han siger godt til, at der er 16 km, og jeg tænkte, jeg kan lige en, hvor det er halvanden. Jeg glemte så lige, at jeg skulle kigge på uret, hvor langt vi havde løbet, så det blev til 2,5, men altså, det gør jeg ikke så meget. Så er det altså blevet frokosttid. Man kan godt sige, at nu er jeg klar til at løbe igen. Der er gået på timer, klokken er nu 10 minutter over 4, og jeg skal have røven. Hjemme af. Ja, og i og med, den er 10 minutter over 4, så tænker jeg faktisk også tågen i betragtning og alt sådan noget. Jeg tror, der er mørkt udenfor. Det kunne være værre. Jeg slipper da for pandelampen. Jeg ved så ikke, om jeg hellere vil have løbet med pandelampen mod, det var mørkt der. Og det så ikke regnede, I kan se. Det regner en lille, bitte smule. Men man ved, når først regnen kommer bare lidt. Ja, så plejer det ofte at komme meget. Og en GPS er fundet, og jeg har så valgt at løbe hjem i Invincible 3 alligevel. Og grunden den er sådan set ret simpel, fordi i går der snakkede jeg jo lidt om, kan vide om jeg skulle tage min gel Nimbus, som jeg lige har fået top for running, og tage dem med i tasken for at løbe i dem hjem. Men den hoppede jeg lidt fra, fordi jeg synes det var lidt irriterende at skulle løbe med de satans sko. Og så mere haster det heller ikke, end at jeg kan løbe i dem i morgen. Så det er lidt det, der ligger til overvejelse for, hvorfor skoene ikke er på. Og det er altså Air Invincible 3, jeg løber i. Og så fordi, jeg synes faktisk, det er en ret lækker sko. Det vil jeg godt have lov til at sige. Hasse og jeg, vi løb jo næsten en time og 40 minutter. Så det var også en lang tur. Der kan jeg igen mærke, at det er altså det, Invincible 3, den er lavet til. Den er
super lækker at løbe i på de lange ture. Igen, der er ikke utrolig meget fart i den, men det er altså der, den shiner. Det er altså de helt lange ture, eller rolige ture for den sags skyld. Ja, den er sgu lidt svær at dømme. Jeg tror, det er sidevind, vi har i dag. Alt er heldigvis bedre end modvind, så sidevind. Ja, ja, bring it on. Det er altså klart den bedste følelse. Det er, når man overhaler bilerne, der holder i kø. Fordi jeg ved bare, hvor kedeligt det er at holde det og lave absolut intet. Man bare sidde og spille livet. Der er det altså lidt fedt at bruge løb som transport. Og så slår den tid helt ihjel. Alt det arbejde for ingen verdens nytte. Jeg satte farten op for at nå lyskrydset. For ikke at nå det. Så det var lidt hårdt, men ja. 9 ud af 10 gange. Så kan man godt lige nå dem. Det er sgu grønt. Det sker sgu sjældent. Men meget rart, når det sker. Ja, men et grønt betyder jo et andet rødt. Så det var ikke fordi, det hjalp så meget, at det var grønt dernede, når vi skal stå og vente heroppe alligevel. Jeg har måske haft en lille smule mere fart på end på en almindelig jogtur, som I kan se her. Men jeg vil sige til mit forsvar, så fik jeg sådan hele tiden lidt medvind, lidt sidevind, lidt medvind, lidt ned ad bark. Så jeg havde ikke engang musik i ørene, så det var ikke engang musikken skyld den her gang. Jeg tror bare, jeg lavede kroppen løbe, hvad den nu engang havde brug for og lyst til. Og det er selvfølgelig også vigtigt at lytte efter, hvad kroppen den fortæller. Og i dag, der var det altså det tempo, vi skulle løbe i. Vi havde jo også med Hasse en relativt rolig tur, det gør ingenting overhovedet. Det var altså et stykke spad. Og nu er det til en proteinbar. Der står godt nok lidt i vej, men det er også fordi, vi får gæster i morgen. Er der seriøst ikke flere? Der ligger en der. Det kan jeg da se med mit blotte øje. Ej, jeg var fandme lige ved at blive nervøs. Og Kirstine, hun har købt nye bar hjem fra Pure Power. og min yndlings, det er jo den med rom og karamel. Eller bare den med karamel. Den med karamel er altså også god, men den anden, den smager altså bare lidt af romkugle. Og den er bare lækker. Men Kirstine har altså købt dem her. 1, 2, 3 kasser med orange crunch. Så jeg tænker, at jeg om 3 kasser Pure Power proteinbar med orange crunch, måske rigtig godt kan lide orange crunch. Nu er det der i hvert fald, at de kan ikke rigtig byttes, så vi må bare spise dem. Men næste gang, der bliver det altså rom og karamel. Pure Power holder også, at i næste uge kommer der et vinter sale. Så der skal man altså også holde øje med, hvis man skal fange nogle gode tilbud. Men ellers så hop ind på min Instagram, så skal jeg nok huske at dele det. Jeg tror egentlig også bare, at jeg vil hop. Det vil jeg ikke. Jeg tror også, at jeg vil slutte videoen her. Jeg skal have noget aftensmad. Jeg er alene hjemme. Så skynd mig at redigere den her, fordi så skal jeg ind og se en actionfilm. For nu er Kirstine ikke hjemme. Hun hader actionfilm. Blod og vold. Og ikke, at jeg godt kan lide blod og vold. Eller hvad? Ja, i film kan jeg godt lide det. Så vi ses i morgen. Toodaloo!